De skal operere min hjerne i 5 timer. Hvad er der tilbage af mig, når jeg vågner? Er jeg overhovedet mig? Hvor fra? Ja, her. Hvor? Her. Hej, skat. Hej. Skat, vil du ikke tage et billede af arret? Ja, det kan jeg godt. Jeg kan altså ikke se noget, skat. Skat. Nå, der er det. Så er det fint. Det gør det. Det er sgu ikke en pølse. Det gør det, skat. Hold op. Ja. Det vil sige, hvad? Det er mor. Ja, skat. Hvor mange fingre er der her? Her. Nå, der. Der er 4. Der er 4, ja. 4, 8, 12, 15, 20. 12, 4, 8, 12, 16. Det er ikke rigtigt.